Hej igen, og velkommen til lektion 2 i HTML-sproget. I dag vil jeg starte med at udvide vores HTML-hjemmeside lidt. Jeg har lavet en helt ny og frisk HTML-fil her, som jeg vil tilføje lidt ekstra til. Fordi udover at en HTML-hjemmeside den har det, der kaldes en body, hvor vi har alle vores virtuelle data, så har den også det, der kaldes en head. Og det der er i headeren, det er alt det, som du måske ikke lægger så meget mærke til, men det er alligevel rart at vide, hvordan man bruger det. Så hvis vi er inde på sådan en hjemmeside som for eksempel Google, så har vi deres hjemmeside og alt muligt skrift og bogstaver og knapper. Men også oppe i toppen her, der står der Google, og så er der et eller andet ikon her. Alt det er defineret i det, der kaldes en header. Så det kunne man måske også selv have lyst til at lave et eller andet med. Så det man gør, er at man definerer en title, altså en titel. Så herinde kan vi skrive en eller anden titeltekst. Dette er en titel. Og afslutte den, som vi kender fra alle andre steder. Så nu, hvis vi åbner vores fil, så kan vi se, at dette er en titel. Så på den måde kan du altså selv skrive, hvad du har lyst til, at der står op i din head. Nu vil vi gerne kigge på det, der kaldes links. Links kan vi prøve at søge lidt på HTML-link. Så en hjemmeside, jeg er rigtig glad for at bruge, det er den, der kaldes V3 Schools. Den er rigtig god til at definere en eller anden standard for, hvordan man laver forskellige ting. Så hvis vi går lidt herned, så er der en HTML-link-syntax, som er den, vi får brug for. En syntax er ligesom den prædefineret måde, hvordan tingene skal være på. Så vi kan kopiere det her og kigge lidt på det inde i vores program. Så det starter med den her A-tag, som er det, en hjemmeside egentlig er. Eller et hyperlink hedder det faktisk. Så det her er et link til en eller anden hjemmeside, vi er i gang med at lave. Det også kan bruges til, er hvis du har flere sider. For eksempel hvis du har en side med nogle billeder eller et eller andet, så kan du linke til den, og så kan folk klikke på det her link og komme over til den. Så der er noget, der hedder href her. Det egentlig er, det er bare et link til den side, som folk skal besøge. Så hvis vi nu gerne vil have, at folk skulle besøge Google, så skriver vi Googles hjemmeside, eller .dk, hvis man gerne vil have dem derinde på. Og så lige nu står der ikke noget. Men hvis vi kigger i vores kildekode, så er det ikke fordi, at det mangler. Det er bare fordi, at vi har glemt at definere en tekst. Så lad os skrive et eller andet. Google hjemmeside. Godt. Nu kan vi så gå tilbage. Kig på vores hjemmeside. Og der står det samme. Googles hjemmeside. Og hvis jeg klikker på den, så kommer jeg ind på Googles hjemmeside. Noget du måske vil have lyst til at ændre, det er at du har måske ikke lyst til at folk forlader din hjemmeside, når de klikker på et link. Hvis det nu er et eller andet du refererer til. For eksempel hvis du har skrevet et eller andet tekst, og du gerne vil referere til en eller anden noget tekst du har læst, så kan du gøre et lille trick. Det du gør, det er at du definerer en target. Og herinde, der skriver du blank. Det er det man vil kunne kalde et lille hack. Der har været nogle problemer med Internet Explorer, at den ikke rigtig understøtter det her hack og laver nogle mærkelige fejl.
Men under Google Chrome og også Firefox virker det, som det skal. Så i stedet for, at du nu åbner det i samme tab, som det hedder, så åbner den ny og åbner hjemmesiden der. Det vi har her, er det der kaldes attributter. Det er nogle parametre, vi kan give til vores forskellige tags for at ændre udformningen af, hvordan de skal agere, altså hvad de skal gøre. Så her vil vi gerne ændre opførelsen af, hvad der sker, når folk klikker på det, altså hvad refererer vores link til. Og her giver vi et target link, som definerer, hvad der sker, når den skal åbne en ny tab. Det samme kan man gøre for de forskellige andre tags. For eksempel hvis vi nu vil lave et eller andet billede. Der ved jeg, at den hedder IMG. Der kan jeg så gå ind på min dejlige V3 Schools og kigge under Images, hvad den siger der. Der vi kan gå lidt ned og se. Okay. Der er en eller anden syntaks her, som definerer, hvordan vi sætter et billede ind på vores hjemmeside. Så lad os kopiere den tekst og smide den ind. Så der er en eller anden source, står der her. Så det skal være et eller andet link til, hvor vores billede er. Nu havde jeg et billede her. Det gode her er, at det ikke nødvendigvis behøver at lægge sammen med din egen hjemmeside. Du kan altid tage et eller andet billede fra et eller andet sted på nettet, kopiere det ind, og så har du linket der. Så hjemmesiden, du har, henter billedet fra internettet og bruger det på din egen hjemmeside. Et problem med det er dog, hvis at det her link nu holder op med at eksistere, eller billedet bliver til noget andet, så ændrer det jo opførsel, som du måske ikke havde regnet med. Til sidst er der en attribut, som hedder alt, som er en eller anden tekst, du skriver til billedet. Det kan være, ja, vi skriver, dette er en brødtekst. Lad os se, hvordan det kommer til at fungere. Okay, så vi har fået det her billede ind på vores hjemmeside. Teksten, som vi skrev, er ikke noget, der kommer frem. Den alternative tekst er egentlig bare det, som det er en lille kommentar til billedet, kan man sige. En lille beskrivelse af, hvad billedet faktisk er. I min sidste video snakkede jeg om de her paragraph, som var defineret med det her p-tag. Hvis man nu skriver en eller anden lang tekst, så nu glemte jeg lige et eller andet. Image er en lille smule anderledes, fordi at vi ikke har brug for noget tekst herefter. Så HTML har gjort det, at man forkorter de her to tags og lægger det sammen til et tag. Så det de i for så vidt har gjort, er egentlig at sige, jamen vi behøver faktisk ikke det her image end tag, så vi smider skråstregen ind her, så vi ved, der kommer ikke mere, der har med den her image tag at gøre. Tilbage til den her tekst. Man har måske brug for at redigere lidt i hvordan og hvorledes det ser ud på sin hjemmeside. Fordi det vi har indtil videre, det er at vi har det der lang tekst, og så har vi det her. Problemet vi ser lige nu er at der skulle egentlig stå et ø her, men der står et mærkeligt å og nogle mærkelige cifre. Det er fordi at ø ikke er understøttet af den standard, som vi bruger herinde. Det vi i stedet for skal gøre, det er at finde HTML-versionen af vores ø. Så en hurtig Google-søgning
og bare tage den første på listen, så finder vi ud af, hvad et ø kan oversættes med. Så her har vi alle EØ'erne, både i store og små formater. Og der er vores HTML-kodning af, hvordan det skal være. Så vi tager simpelthen bare den her tekst, kopierer den ind i vores kode, erstatter den med vores ø, og prøver at opdatere vores side. Ja. Det er sikkert, fordi at den ikke... Ja. Så hjemmesiden har faktisk skrevet det forkert. Det skal ikke være, der skal ikke være mellemrum mellem O og U slash. Godt nok. Så nu har vi vores tekst her. Den vil vi måske gerne redigere lidt på. Ligesom når du skriver en eller anden tekst i dit Word, så vil du også gerne have, at noget tekst måske skal være skråskrift. Så der er nogle forskellige tekst til det. Der er en, der hedder I, som står for italic. Som min Emacs også fortæller mig, så giver det mig en skråskrift. Så vi kan se, at det tekst, som vi omhegnede med vores i-tag, nu er blevet skrå. En anden ting, man kan gøre, er også at lave en tekst fed, eller bold, som det hedder på engelsk. Så kan vi se på vores hjemmeside, at tekst nu er blevet fed. Der er også forskellige andre ting, man kan gøre. Det er en masse ting, som du kan slå op, hvis det er. Der er for eksempel en, der hedder U, som egentlig bare underscore, og så videre, og så videre. Alt sammen noget, som er til at finde på internettet, eller på W3 Schools, som du også kan gå ind og læse en hel masse ting på. Det der afslutter lektion 2.